er John. John Lennon. Du ligner ham jo ikke engang. Og Anker, du skal til at acceptere det her, ellers så... Du er ikke engang til at rette briller på. Dissociativ identitetsforstyrrelse. Og lige nu er han fastlåst i et alter ego som musikeren John Lennon. Manfred ved godt, hvem han er. Han har altid været anderledes. Det er noget, han leger. Den taske, den henter du og graver ned i skoven op ved mors hus. Jeg kan virkelig ikke lide at være Anker. Og i forhold til bordet er der så begravet tasken. Jeg bliver nødt til at få den taske, mand. Kan det være, I er gift, når han er så grim, og du er så pæn? Og bag, han har en diagnose, okay? Lige siden han var lille, har Manfred kæmpet med, at alle har været efter. Så noget må I jo også lige sige. Hvad er det, Anker leder efter ude i skoven? Det er underligt, at du bliver ved med at spørge, når jeg ikke ved det. Hvad er det, du graver efter? Orme. Med en metaldetektor? Men så er vi dernede på 0 normale mennesker på matriklen. Jeg skal have penge, Anker. Vil du ikke nok være sød og hjælpe mig her? Jeg er heller ikke altid så sød at være sammen med. Der er ikke nogen, der er søde hele tiden. Jeg mener faktisk stadig, der sidder en fyr ude på Amager, som tror, han er Ringo Starr. Så mangler vi bare Paul og Jones. Så skal vi samle bandet.